Heave-ahoy! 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 Nu, Køjsen. Jeg hiver jo alt, hvad jeg kan. Jamen, du skal hale. Hale? Ja, men du vil bare hale. Det er det, der stikker bare ud på en kanariefugl. Så, nu sidder stallage fast. Ja. Ja, hvad er det? Nu er der noget torv sidder fast. Hvad? Sidder torv ud fast? Så må vi have fat i en skrædder. Hvorfor det? Jo, for at få taget det ind i taljen. I, hvor er vi højt oppe? Ja, og vi har ikke drukket noget. I, hvor er I tørstig? Det er for det, du står og ser over på Tuborgpladsen. Kig hellere over på Søllerød Vandtårn. Sikke en udsigt, der er heroppe, hva'? Ja. Der skal du se, der er den nye politigård. Men hør, hvad er det? Jeg synes, de har vendt vrangen ud på den. Ja, det bliver jeg nødt til, når retten skal være indvendig. Sikke en masse mennesker, der går dernede på gaden. Ja. Der skal du se, der går Betty Nansen. Hvor kan du se det heroppe fra? Jo, jeg kan kende hende på næsebordene. Der skal du se, der går bananmand Jensen. Hvor kan du kende ham? På bananerne. Der går en baremester. Hvor kan du se det fra oven? Ja, det er rigtigt, det er van Hoven. Tag dig nu i op, Christian. Nu styrer du hjemme ud. Hvad gør du? I arbejde. Nå, ja. Hør, du, nu er det jo frokosttid. Nu slår den 12. Vil du sørge for ølerne? Ølerne? Man skal aldrig sørge, når man skal have øler, Christian. Næh, nu skal jeg se, om jeg kan pilke et par bananer. Jamen, jeg kan ikke fordrage bananer. Nå, så kan du få en damehat. Så, nu er jeg nede i Palatshotel i Skorsten. Er der bil? Ja, underbil. Der skal du bare se, Christian. Det er en fuld i gula. Det betyder Mozart. Nu æder jeg villanden til ære for Henrik Ibsen. Kan du ikke fiske et papir til mig? Et papir? Nej, et papir. Nej, jeg fisker ikke med blink. Akropolis. Frokost. Ja. Har du hørt den med Carl Kandrup? Med ham med... Med ham med... Ja, ham ballonparken. Ja, ja. Jo, forstår du, det var fordi, da han sad inde hos Brønum. Ube. Ja. Nej, det er ikke med det. Det er uden det, du ved. Brønum. Ja. Det er ikke Brøndum. Det vil sige, det er med det alligevel, selvfølgelig. Ja, ja. Nå, der ser han ind hos ham og restauratøren. Ja, ja, han er helt tør. Han er sådan en restaurhalvtør. Jo, der sad han inde i hjørneværelset, forstår du. Ja. Der var bælragende mør. Han skyggede på alle vinduerne. Så ligesom han sidder, så kommer der en lille herre ind med sivsko og dybe lommer. Ja. Det var Gerhard Jessen. Han gik lige hen til Gantrum, forstår du, så tæt han kunne komme. Man kan aldrig komme helt ind til Karl. Man kan komme til foden af bakken. Så gik han hen, så siger han, hør Karl, har du ikke hørt af Kyehø? Jo, sagde han. Jamen, så er du jo en helt høstak. Ved du, hvad Karl svarede på det? Nej. Han sagde, nå, så er det derfor, at æslerne så gerne vil lave med mig. Ja, ja. Spotterens hus. Ja, og ja, man oplever meget, du, hva'? Ja. Ja, vi har oplevet meget heroppe på Stilladsen. Det har vi, ja. Jeg har også begyndt at skrive mine memoirer. Så, du vil ikke komme til det sted, hvor du skylder med 10 kroner. Nej. Bim, bum, bum, bum. Bim, bum, bum, bum.